Det er snart jul, og man hører folk sige, jul, det er hjerternes fest. Jul, det er der, hvor nisserne kommer, julemanden kommer og julegaverne kommer. Men i dag vil vi fortælle jer den største julegave af alle. For længe, længe siden skete der noget helt vildt. Her er det faktisk så vildt og så vigtigt, at vi aldrig kommer til at glemme det. Det handler om den julegave, som Gud har givet til os alle sammen. Til dig, til mig, til vores naboer, vores lærere og vores klassekammerater. Ja, alle der siger ja til at få den. Vi har ofte hørt, at mennesker gerne vil vide, hvad meningen med livet er. Det at være til kan nemlig være ret hårdt nogle gange. Specielt når andre driller og tingene føles svære og uretfærdige. Men med den her julegave, som vi har fået af Gud, kommer vi tæt på, vi kommer tættere på sandheden, vejen og livet. Er I klar? For i dag vil vi fortælle vores version af historien, om da vejen, sandheden og livet blev født lige her på vores jord for dig og mig. For længe, længe siden, ja faktisk mere end 2.000 år siden, var der en kvinde, der hed Maria. Maria var en helt almindelig ung pige, som var forlovet med en mand, der hed Josef. En dag fik Maria besøg af en engel, der hed Gabriel. Gabriel kom hen til Maria og sagde, "Fred vær med dig, du er elsket af Gud, og han har store planer med dig." Maria undrede sig og sagde, "Jeg forstår ikke helt." Men Gabriel beroligede hende og sagde, "Du skal ikke være bange, Maria, for Gud har udvalgt dig. Du vil blive gravid og føde en søn, som du skal give navnet Jesus. Han vil få stor betydning, for han er den almægtige Guds søn. Han skal være konge over Guds folk. Hans herredømme vil aldrig få ende." "Jamen, hvordan skulle jeg kunne få et barn? Jeg har jo ikke nogen mand," sagde Maria. Gabriel sagde så, "Guds Helligånd vil komme over dig og gøre et mirakel i dig, for intet er umuligt for Gud." "Wow," sagde Maria. "Jeg accepterer Guds vilje, så lad det ske, som du har sagt." Maria havde en kæreste, som hun skulle giftes med. Han hed Josef og var tømrer. Josef blev meget ked af det, da han opdagede, at Maria var gravid, fordi det ikke var ham, der var far til barnet. Han kunne mærke, at de andre i byen kiggede underligt på ham og fisketæskede i krogene, når han kom forbi. Det hele var ærligt talt lidt træls og forvirrende. Men Gud sendte en engel i en drøm og beroligede ham med, at det var Gud, der var far til barnet. Derfor skulle Josef ikke være bange for at gifte sig med Maria. Hør, han står vist ude i sit tømmerværksted og saver. Der går han tit ud, når han skal have lidt fred til at tænke. Han fatter det ikke. Hvad er det, der sker? Han tror knap nok længere på det, som han ser. En baby på vej, men ikke med mig, siger Josef. Siger Josef, og har han en kæreste mere? En engel kom til ham i drømme i nat. Den sagde, hør Josef, jeg siger dig at det barn er fra Gud, så hold du kun ud, bliver gift. Ja, gift dig med Maria, din kæreste skat. Maria, nu får du din Josef til mand, og det vil han være så godt som han kan. Og være en far, så kærlig og rar som Gud. Ja, ligesom Gud der har sagt, han skal være sådan. Josef og Maria sad ved spisebordet og spiste morgenmad, da et postbud pludselig bankede på døren med et brev til Josef.
Hvem er brevet fra? Spurgte Maria. Josef rømmede sig. Det er fra kejseren. Fra kejseren, udbrød Maria med munden fuld af cornflakes. Ja, sagde Josef. Der skal være folketælling. Så der står her, at jeg er nødt til at rejse til Bethlehem, hvor jeg er født, for at de kan tælle mig rigtigt med. Marias øjne var vidt åbne, og hendes ansigt sagde mere end hendes ord. Siger du, at du er blevet hos mig indtil nu? Men fordi kejseren synes, at vi skal tælles op, så rejser du nu, hvor jeg snart skal til at føde? Josef prøvede at berolige Maria. Nej, selvfølgelig ikke, skat. Jeg tager dig med mig. Vi bliver sammen fra nu af. Maria blev nu endnu mere oprørt. Josef, du har godt set min mave, ikke? Josef, 150 kilometer i den her tilstand. Min ankler hæver bare, jeg går hen til købmanden, som ligger 2 huse nede af gaden. Hvordan skulle jeg kunne gå hele vejen til Bethlehem sammen med dig? Maria begyndte at græde. Josef omfavnede hende og sagde. Vi finder ud af noget, Maria. Gud skal nok hjælpe os igennem det her. Han har været med os indtil nu, og jeg ved, han ikke vil svigte os. Josef gik i gang med at rode rundt i skufferne. Han ledte, og han ledte, og fandt til sidst sin opsparing. Han åndede lettet op og gik ud af døren. Josef tog hen til sin ven Aaron, som var byens smed, hestesalg og udlejning. Hej Josef, hvordan går det? Sagde Aaron. Jo tak, svarede Josef. Har du hørt, at der er folketælling? Ja, jeg er jo en af de heldige, der ikke er flyttet, siden jeg blev født. Så jeg var henne på indskrivningscenteret for en halv time siden. Josef sukkede. Ja, jeg skal helt til Bethlehem, og jeg tager Maria med mig. Ej, lad hende da blive hjemme. I er jo kun forlovet, sagde Aaron. Så slipper du også for den besværlige tid med de beskidte blæer og gylp over det hele. Nej, jeg efterlader ikke hende og barnet, sagde Josef. Jeg er faktisk kommet for at høre, om du har flere heste tilbage, så Maria ikke skal gå i hendes tilstand. Du er en helt fantastisk mand, Josef. Der er ikke mange, der havde gjort det, du gør. Aaron kiggede sin papir igennem. Lad mig nu se, hvad jeg kan gøre. Bum, bum, bum. Jeg er ked af det, Josef, men vi har kun et æsel og en fuldbordtest tilbage. Resten er allerede reserveret. Josef så lidt bedrøvet ud, da han åbnede sin pung for at tælle sine mønter. Vi tager æslet, sagde han beslutningsfuldt. Han tog en enkelt mønt ud af pungen, gav så Aaron resten, smilte og sagde, så er jeg lige nok til at købe en chokolademuffin på vejen hjem til Maria. Hun kan slet ikke få nok af dem. Josef skyndte sig videre, og Aaron rystede på hovedet, mens han sagde, han er skør, den mand! Maria var ved at pakke mad og tøj til rejsen, da Josef kom hjem. Se, Maria, sagde Josef glad. Jeg har sparet penge nok op til et æsel, så du ikke skal gå den lange vej. Maria var ved at græde af glæde og omfavnede Josef. Jeg elsker dig, Josef. Du har så ret. Gud er med os. Maria tørrede glædestårerne væk fra kinderne og sagde, jeg er så taknemmelig. Josef afbrød hende med et lille fnis. Jeg har en lille overraskelse mere. Josef trak chokolademuffinen frem og sagde, jeg havde lige nok i bunken til at købe den her til dig også. De smilte begge to af taknemmelighed til hinanden og til Gud. Vi kommer lige fra Nazaret. Og jeg er ved at være træt. På ryggen sidder der en kon. Hun vejer som en hel kanon. Der sidder hun så glad og tryg. Men af min ryg. Vi vandrer ad en støvet vej. Hvem trækker læsset? Det gør jeg. For uden konen må jeg gå med pakken elegante på. Så går det over stok og sten og af mit ben. Au, au. Og turen bliver lang og slem, for vi skal helt til Bethlehem. Min herre Josef siger, at vi skal nå frem, før det bliver nat. Hans kone får vi snart et føl. Værsgo og skynd. Åh, jeg er så tørstig.
Det minder mig om, jeg mangler vand. Og jeg har ondt i højre tand. Og jeg har ingen gulerod, men jeg har ondt i venstre fod. Au, au. Jeg tog en hvil, hvis jeg fik lov. For au, min hår. Men på den anden side må jeg være glad, at jeg kan gå og bære på den kone, som fik ord fra Gud, da englen kom, at frelseren skal fødes nu. Ah, yahoo! Jeg bærer på den kone, som fik ord fra Gud, da englen kom, at frelseren skal fødes nu. Ah, yahoo! Det går også lidt bedre nu. Og vi er der vist også snart. Nu kan jeg se Bethlehem. Endelig kom de til Bethlehem, men der var kommet så mange mennesker, at der ikke var plads til dem nogen steder. Alle kroer og hoteller var propfyldte, og der var ingen ledige senge at finde nogen steder. Vi må finde et andet sted. Vi spørger, er det optaget? Jeg har ikke været så her. Åh, Josef, jeg tror barnet kommer nu. Maria tog sig til maven og hvinede, imens hun forsøgte at lave de rigtige vejrtrækningsøvelser. What? Kære Gud, nu må du simpelthen hjælpe os igen. Josef blev helt forfjamset, kiggede rundt alle vegne og greb fat i en tilfældig mand, der kom forbi. Kan I ikke nok hjælpe os? Min forlovede er ved at føde, sagde Josef med en halv knækket stemme. Manden kunne godt se, at Maria snart ville føde, og han førte dem hen til en stald, hvor de kunne få lov at sove. Maria fødte Jesus i stallen, og hun svøbte ham ind i et tæppe. Og da de ikke havde nogen senge, måtte de bruge kroens krybbe. Der var ingen, der vidste, at det barn, der blev født, var verdens frelser. Jo, der var Josef og dyrene i stallen, og måske en kone, der hjalp Maria, da hun skulle føde. For det havde Josef jo ikke forstand på. Men Gud ville gerne, at der var nogen, der fik det at vide, så han sendte igen en engel. Englen blev sendt til nogle hyrder, der var på marken i nærheden for at passe på fårene. Det var koldt, og hyrderne lå omkring et bål for at få varme. Så hørte de pludselig en mærkelig lyd. Og med et så de den lysende hvide engel stå lige foran dem. Nøj, hvor blev de forskrækket! Men englen beroligede dem og sang en meget smuk sang.
Da englene var væk, spændede hyrderne ind til Bethlehem, hvor de fandt det sted, hvor Maria og Josef boede, og de fandt barnet, som lå i krybben. Hyrderne fortalte nu, hvad englen havde sagt om barnet, og alle, der hørte det, var forundret. Maria, hun tog alle ordene til sig og tænkte ofte senere på, hvad der var sket den nat. Hyrderne var helt vilde, da de havde besøgt det lille Jesusbarn. Det er godt nok vildt. Prøv at tænke på, når du er så glad, at det bobler helt vildt ned i maven. Sådan havde hyrderne det. Så da de kom tilbage til marken, sang og dansede de hele natten bare af glæde. Hørte I, hvad englene sagde? Jesus er vores konge og frelser. Han vil gøre alting godt. Jeg ved ikke med jer, men jeg vil i den her juletid igen sige ja. Ja til den julegave, Gud har givet os, nemlig Jesus, Guds egen søn. Jeg vil sige ja til, at Jesus må være konge og give mening i mit liv. Der står i Bibelen, Jesus sagde, jeg er vejen, sandheden og livet. Ingen kan komme til faderen uden gennem mig. Så kom, lad os glædes og jubles over, at vores frelser er født.